Are you just trying to get me to talk about myself? Because if you are, I will gladly do so. Huh? In song form. Nat amatøjer startede ikke som glamourøs. Jeg var en trist lille tjuske. Nu facaden pusset op til maløs. Nu er jeg en, man vil huske. Sæt din bedste mor, hjertet viser vej. Din indre glød er dit fartøj. Så har jeg tre små ord, der nok vil skuffe dig. Den gamle løg. Det er bedst at være spejlblank. Som en guldskat vundet i et gammelt brag. I et hav poleret til det spejlblank. Stråle glansen skær igennem ben og mav. Og siger wow. Husk en fisk. Altså dum, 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 at den jagter alt, der skinner. Det er lucky. Jeg siger kom, kom, kom ind imellem mine kinder. I flokke er du som fisken. En lækker fisken. Hey, skallepande! Jeg er tilbage. Nu er det Maui's tur! Hvad siger du så, lille mand? Kæmpe ørn! Så gerne! Nå, nå, nå! Lille Maui ligner mest af alt et fjol. En lille bitte mini-gudefyr. Au! Du får aldrig rigtig noget på din krog. Gør du? Du er helt op og ringe, mand. Men ærligt talt, du satte faktisk noget i sving. For du er flot tatoveret. Nu er jeg det allerstørste kunstværk her omkring. Det giver point at være så spejlblank. Se, jeg skinner som en kostbar diamant. Så pikant, jeg knaldhård og spejlblank. Sæt din bedste her, din allerstørste flok. Den får et godt Maui, man. Du får blød, blød, blød. Og en halvgud kan der aldrig slå. En monster krabbe klo. Prøv at høre. Du skal dø, dø, dø. For nu finder jeg dit ømme på. Og det bliver tungt. Ensom forladt og på jagt efter kærlighed. Blandt de der mennesker du tror du er ven med. Det er svært at være Gud, når dit panser kun består af hud. Maui, pas nu på, der vanker flere bang. Prøv at se, hvor jeg er spejlblank. Ved det nu, det bliver dit allersidste syn. Jeg slår ned som et din ikke mere gang. Jeg ved dig, så sig dit sidste ord. Kald på mor. Jeg kommer, du så dit modsang. For nu bliver du aldrig spejlblank. Hey! Huh? Du kan få noget spejlblank af mig.